Gertrud. Gertrud. Når du er hjemme. Jeg går om et øjeblik. Du skal vel i syndikatet i aften? Ja. Bestyrelsesmøde. Jeg går nok i operaen og sætter mig i min sædvanlige krog. Hvad går du? Fidelio. Kom. Lad os snakke lidt sammen. Jeg har noget at fortælle dig. Mm. Det er sandt, har mor været her i dag? Nej. Hun skal jo have sine månedspenge. Var det det, du ville fortælle mig? Nej. Kom. Sæt dig. Sig mig, Gertrud. Hvad ville du sige til at blive ministerfrue? Det kommer an på, hvad det er for en minister, du vil gifte mig med. Minister Canning. Nå, det var nyheden. Der er altså tale om, at du skal være minister. Ja. Du har da ellers ikke hørt til regeringens varmeste tilhængere. Nej, men man er kommet på den idé, at et lille saltkorn i regeringen kunne ikke skade. Og du skal være det lille saltkorn. På vejen hjem mødte jeg ham, det nye musikgeni, Erhard Jansson. Er det ikke sådan, han hedder? Erland Jansson, hvis det er ham, du mener. Ja, ja, Erland Jansson. Er han et geni? Det siges. Jo, men hvad mener du? Du forstår dig jo på musik. Ved du, hvem jeg også mødte? Nej. Gabriel Liedmann. Det var ikke min mening at såre dig. Det ved jeg. Jeg bad ham komme og hilse på os. Ville han det? Ja, det sagde han da. Han har været længe borte. Og hvad? 2 år? 3. Værsgo, har du nogle breve? Regninger vil sagtens. Tak. Der er et stort billede af Liedmann i avisen. Må jeg se? Hvor han dog ligner sig selv. Ja, han har ikke forandret sig meget. Fortalte du ham, at du skulle holde festtalen? Det vidste han. Jeg glæder mig nu til at se ham igen. Hvorfor brød du i grunden med ham? Det skal vi ikke tale om. Nej. Nej, det kapitel af dit liv er jo glemt. Det er forbi, har du sagt. Og jeg tror da. Jeg har altid betragtet dit forhold til Gabriel Liedmann som noget, der ikke kom mig ved. Du var en fri og uafhængig kvinde. Du var kunstnerinde. Og han en berømt digter. Og så er det jo en anden sag. Er det? Ja, naturligvis. Hvad lærer du af? Jeg smiler bare. Jeg kom til at tænke på alle de stakkels mennesker, der tillader sig at elske, skønt de hverken er kunstnere eller berømtheder. Åh. Du har vel ikke set min store mappe? Jo, den står ude i hallen. Tak.
Hvor er du smuk, Gertrud? Det her spejl fik jeg som en gave af Gabriel Littmann. Det skulle hænge i mit soveværelse, for jeg kunne have noget smukt at se på, når jeg vågnede om morgenen. Ja, sådan sagde han. Ja, det ved jeg. Senere fik jeg et andet af dag, et der var mindre rokoko. Og nu hænger hans spejl her hos dig i din stue. Må jeg kysse dig, Gertrud? Det bliver tidlig mørkt nu. Så må jeg nok hellere gå. Jeg søger din mund, og du giver mig din kind. Og døren til dit værelse har i mere end en måned været lukket for mig. Der var dog en gang, da jeg var velkommen. Jeg ligger ofte vågen og tænker på dig. Jeg har tænkt, om der er en anden, du er blevet forelsket i. Og hvem det må kunne være. Så for fanden der, mamma. Goddag. Goddag, Gustav. Goddag, lille mamma. Åh, de trapper. Der sidder Gertrud. Goddag, svigermor. Kom. Ja, sæt dig ned. Tak. Mamma, er sent på den? Jeg sad og faldt hen over en bog. Selvom man er gammel, vil man jo gerne følge lidt med. Hvad var det for en bog? Ja, hvad hed det nu? Det har jeg glemt. Hvem var den af? Ja, det ved jeg ikke, men en kunstig bog var det nu. Hvad handlede den om? Det har jeg ved Gud glemt. Jeg kan heller ikke forstå det, man skriver nu for tiden. Hvis vi og mor ikke har en kop te. Tak, søde. Du heller et glas portvin. Glæde. Tak. Den kære Gertrud, hun er virkelig en sød og god kone for dig. Ja, det er hun. Det siger jeg også til alle mennesker. Er der nogen, der spørger? Spørger? Nej, der er ingen, som spørger, men folk sladrer, ved du. Men i den tid, du og Gertrud har været gift, der har der aldrig været det mindste at sige hende på. Hidtil, i hvert fald. Og den gamle historie med hende og ham, hvad var det, han hed? Littmann. Littmann, ja. Det var selvfølgelig også det bare sladder. Naturligvis. Ja. Men fra det ene til det andet. Man siger, du skal være minister. Man siger så meget. Hvad får sådan en om året? Man må ofre sig for sit land. Er du forbarmende? Det vil du fortryde. Tænk på din far, min dreng. Tænk på det, han ofrede. Og hvad fik han ud af? Hæ? Et par ordner? Nej. Gustav, pas din sagførerforretning. Og lad være med at tænke på fædrelandet. Det er nu mit råd. Lille mamma, hvis jeg bliver minister, så er det for min egen skyld. Mm. Men Gertrud kommer til hofbal, ikke? Det er hende vist komplet ligegyldigt. Vær så artig. Tak. Værsgo. Nå, lille Gertrud, hvad siger du til at blive ministerfrue? Hvad skal jeg sige? Der er jo ikke afgjort noget endnu. Statsministeren ringer til mig 5:00. Hør, vi må ikke glemme. Du skal jo have dine penge. Nu skal jeg tage dem. Kan du ikke få din mor til at gå? Der er noget, jeg må tale med dig om. Noget alvorligt. Lille mamma, jeg må desværre til et møde, og Gertrud skal også afsted. Åh, klokken er også over 4:30, og jeg har så meget, jeg skal ordne. Hør, du fik ikke dine penge. Tak skal du have. Tak. Farvel, Gustav. Farvel, mamma. Farvel, lille Gertrud. Farvel, svigermor.
Hvad har du så på hjerte? Det er noget, som jeg længere har ville fortælle dig. Og nu tør jeg ikke udsætte det længere. Jeg kommer til at gøre dig sorg. Gustav, jeg bliver ikke ministerfrue. Hvad siger du? Jeg vil ikke længere være din hustru. Gertrud, hvad mener du? Husker du, hvad du sagde dengang, du gav mig ringen? At hvis det en dag kom dertil, at en af os ønskede at blive fri, så måtte den anden ikke forhindre det. Husker du det? Ja, jeg husker det. Dengang gjorde det mig en lille smule ondt. Dengang kunne jeg ikke tænke mig andet end at vi skulle være sammen hele livet. Og da jeg så, at du holdt af mig, så gik jeg selv til dig en dag og sagde, at jeg ville være din. Og jeg vil ikke for alt i verden have haft den dag ud af mit liv. Og nu vil du gå fra mig. Gertrud, jeg forstår ingenting. Åh, Gustav, der er så meget, der er anderledes. Vi er selv blevet anderledes. Jeg elsker dig, Gertrud. Åh, elske. Det er sådan et stort ord. Der er så meget, du elsker. Du elsker magten og æren. Du elsker dig selv. Din klogskab. Dine bøger. Og dine Havana-cigarer. Og jeg tvivler ikke om, at du under tiden også har elsket mig. Hvordan kan du dog sige sådan noget? Jo. Ved du, at når vi sidder her om aftenen, så kan du sidde i hele og halve timer og stirre ret ud i luften, uden at sige et ord? Jeg har vel ting at tænke på. Ting? Ja. Mine sager og mit arbejde. Dit arbejde? Ja. Der har vi det. Tænker kun på dit arbejde. Tror du, det er ligegyldighed? Det er værre. En ligegyldighed. Det er mangel på følelse. Kvinden elsker først og fremmest sin mand. Men for ham går arbejdet forud. Er det ikke naturens orden? Naturligvis ligger det i mandens natur, at arbejde og skabe. Men arbejdet må ikke skubbe kvinden ud af hans tanker. Jeg føler det ofte, som om jeg slet ikke har nogen mand. Som om jeg kun er luft for dig. Hvad har du mere at udsætte på mig? At du på en meget ydmygende måde viser mig, hvor lidt jeg betyder for dig. Er jeg overhovedet til for dig? Du gætter aldrig mine ønsker eller mine tanker. Om jeg er glad eller bedrøvet, er da uendelig ligegyldigt. Det du bebrejder mig er, forstår jeg, at jeg går op i mit arbejde. Den mand, jeg skal være sammen med, må helt være min. Jeg må gå forud for alt. Jeg vil ikke bare være en ting, man en gang imellem leger med. Jamen, søde Gertrud. Kærligheden alene kan da ikke udfylde en mands tilværelse. Det ville da være latterligt for et mandfolk. Måske ville det være latterligt. Der ser du selv, hvor lidt jeg betyder for dig. Og hvor ubetydeligt det tomrum bliver, når jeg nu går.
Gertrud, hvad er det, du skjuler for mig? Er der en anden? Du må kalde det sådan, hvis du vil. Det vil sige, du elsker en anden? Ja. Er det allerede sket? Nej. Men det vil altså ske. Gertrud, du gør mig vanvittig. Åh, nej. Den kvinde, der kan gøre dig vanvittig, hun findes ikke. Det tror du heller ikke selv. Hvem er han? Det tror du vel ikke, jeg vil svare på. Er det en mand, der vil gifte sig med dig? Måske vil jeg synge igen. Som før, og klare mig selv. Gertrud. Hvem er det? Kun så meget kan jeg sige dig, at det er en mand, der slet ikke hører til i vores kreds. Hvor har du da truffet ham? Gertrud. Er det din mening at gå og ikke komme igen? Åh, nej, min ven. Men jeg synes bare, jeg måtte sige dig det nu. Så må vi sidenhen tale nærmere om, hvordan og hvorledes. Og i morgen skal vi jo til fest. Kunne du bare forklare mig, hvordan det er sket? Alting bliver lettere, når man forstår. Hvad mere kan jeg forklare? Jeg forstår det ikke selv. Det eneste, jeg ved, er, at kærligheden har hugget sin klo i mig. Og det kostede dig ikke noget at sige mig det her? Det var bare som at sige sin stilling op. Jeg er lidt i dage og nætter, og ikke vidste, hvordan jeg skulle få det sagt. Gertrud, dette her kan jeg ikke tage. Du tog det lettere, end jeg frygtede. Det gik lettere for os begge to. Og hvor går du nu hen? Som jeg har sagt dig. Og i aften går jeg i operaen. Farvel, Gustav. Du ventede længe? Ja, for længe. Tilgiv mig, elskede. Jeg skal forsøge. Elsker du mig? Du skal sige det. Jeg elsker dig. Sig det en gang til. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig.
Men vi må tale alvorligt om det. For hvad kan jeg være for dig? Lad mig hellere gå min egen vej. Den kan jo alligevel aldrig blive din. Alt er du for mig. Mit nye liv. I lyst og sorg. I sorg? Ja. Det er min sorg, at jeg må elske dig, som jeg gør. Skønt jeg ikke forstår dig. Jeg er ikke andet for dig end en grille. Du sendte mig roser. Det var efter din første koncert. 2 roser og et kort. Og jeg fik ikke noget svar. Ikke engang tak. Jeg fik flere roser. Og vi mødtes. Husker du det første kys? Jeg husker mange kys. En regn af kys. Kys, der gik gennem marv og ben. Kys, der fik mig til at gispe efter vejret. Jeg kunne ikke få dig ud af mine tanker. Da jeg så dig til koncerten, måtte jeg holde af dig. Og når jeg så beder dig helt og holdent at være min, så virer du udenom. Og alligevel siger du, jeg er alt for dig. Det er du. Og ved du, hvordan du blev det? Jeg havde aldrig hørt din stemme. Jeg måtte høre dig tale for at vide, om du var den, jeg måtte elske. Så gik jeg hjem til dig. Gud ved, hvordan jeg fik mod til det. Det var et held, jeg var hjemme. Ja. Kom ind. Og som du sang,
Det var, som om jeg aldrig før havde hørt den. Jeg er træt. Jeg var på rangel i nat. Som sædvanligt. Er det nødvendigt for at være kunstner? Det ved jeg ikke. Jeg ved bare, at jeg må. Vi var et par stykker, der slog natten ihjel sammen. Klokken 4 i morges havnede vi på en beværtning, hvor vi kom ud for et par bondefangere, som vi spillede kort med, der snød os efter noder. På dejlige typer, vældig tiltalende. Spillede du også? Nej, jeg sad mest og halv sov. Imens arbejdede jeg med et motiv. Jeg har det i hovedet endnu. Der kunne blive en symfoni ud af det, hvis jeg kunne tage mig sammen til det. Åh, Erland. Du må ikke ture sådan. Du ødelægger dig selv med det. I aften bliver du hjemme, ikke? I aften er jeg inviteret ud. Til hvem? En fyr, jeg kender. Han har indrettet en lejlighed til en pige, han holder. Hun hedder Constance. Den skal indvies i aften. Det vil jeg altså med til. Gå ikke. Hvorfor skulle jeg ikke det? Fordi jeg beder dig. Jeg har også bedt dig om noget. Noget, du kunne have givet med. Erland, der findes så meget musik i dig, som vil ud i verden. Ud blandt menneskene. Sådan som du nu lever, dør den. Måske snart, måske før, end du tror. Og dine inspirationer i en ølstinkende kælder efter en gennemvåget nat. Erland, de er ikke noget bevendt. Erland, jeg beder dig. Jeg beder dig, som om jeg bad for mit liv. Gå ikke. Jeg lever, som jeg kan og må leve. Jeg har det i blodet. Selvom jeg lovede dig at blive hjemme, vil jeg alligevel gå. Ja. Ja, så er det jo bedre, at du ikke lover noget. Jeg lever stærkt, fordi jeg kan lide det. I morgen går det løs igen. Gabriel Littmann, den store digter, er vendt hjem. Vi skal fejre os i morgen. Han fylder 50. Som om det var et kunststykke at fylde 50. Så træffes vi. Jeg skal der også. Kommer din mand også? Ja. Politikeren? Du skal han jo også være minister. Ja, han gider. Hvad mener du? Du taler om en mand, som du ikke kender. Undskyld. Erland. Inden jeg gik hjemmefra, havde jeg en lang samtale med ham. Det var derfor, du måtte vente. I dag har jeg gjort mig fri. Jeg råder nu over mig selv. Betyder det, at du nu... Ja. Du sagde, at min vej aldrig kunne blive din. Jo, Erland, det kan den. Jeg vil fra nu af helt og holdent være din. Jeg drømte noget i nat. Hvad drømte du? Jeg sprang nøgen gennem gaderne med et koblet hunde efter mig. Da de indhentede mig, vågnede jeg. Det gik op for mig, at vi to var ganske alene i verden. Giv mig din mund. Din vidunderlige mund. Hvor går vi hen nu? Hjem til dig. Kom.
Gertrud? Dør du? Jeg mener, hvis... Erland. Jeg elsker dig, Erland. Hvis du spørger mig, om jeg tør, så svarer jeg dig. Jo, Erland. Jeg tør. For jeg tror på dig. Bryder du dig om mig? Jeg kan aldrig, aldrig bryde mig om nogen anden. Jeg kunne slet ikke tænke mig at leve livet videre, uden at have tilhørt dig. Mærkelige kvinde. Hvem er du egentlig? Jeg er mange forskellige. Hvem? Jeg er morgendukken, der drypper fra træernes blade. Og den hvide sky, der sejler. Ingen ved, hvorhen. Hvad mere? Jeg er månen. Jeg er i himlen. Er du mere? Ja. Jeg er en mund. En mund, der søger en anden mund. Det lyder som i en drøm. Det er en drøm. Livet er en drøm. Livet? Ja, livet er en lang, lang kæde af drømme, der glider over i hinanden. Og munden, du talte om? En drøm. Og munden, du søgte? Også en drøm. Spil. Hvad skal jeg spille? En nocturne. Debussy's? Din egen. Thank you.
På vejen hjem fra syndikatet gik der så mange tanker gennem hovedet på mig. Hvordan det ene menneske drømmer sit liv bort, mens andre jager stadig hæsblæsende travlhed. Langsomt og ubehjælpeligt glider livet ud af vores hænder, hvad vi så end gør med det. Og jeg tænkte på, hvordan det dyrebareste og kæreste i mit eget liv netop var i færd med at glide ud af mine hænder, uden jeg kunne forstå eller forklare, hvordan det var gået til. Jeg kom i tanke om et gammelt vers. Det lød: Agt på skatten, som Gud har sendt dig, at den ikke glider ud af dine hænder. Vi kan aldrig være agtpågivende nok med det, vi ejer, og nødig vil miste. Jeg længtes efter min hustru. Længtes efter igen at gå med hende igennem gaderne, med hendes arm i min, som så mange gange før, i vores lykkelige nætters tid. Og så fik jeg den idé at tage hen og hente hende i operaen. Kan jeg være til tjeneste med noget? Og jeg skulle hente min kone, men hun må være gået før sidste akt. Fru Canning har slet ikke været her. Det er de sikre på? Ja, jeg har jo været her hele aften. De kender min kone. Skulle jeg ikke kende fru Canning? Hun har jo sunget her. Værsgo. Åh, Erland, her hos dig har jeg igen levet. Jeg kan slet ikke sige dig, hvor glad jeg er. Du er der selv igen? Ja. Og vi skal nu leve sammen. Tror du, vi kan leve sammen? Jeg elsker dig. Åh, Erland, al min kærlighed. Den venter nu på dig. Gertrud. Erland? Ja? Nu går du vist alligevel ikke til fest hos Constance. På Florabakken.
Kære Gabriel Lidman, vi er kommet her for at på studenternes og ungdommens vegne at hylde dem som kærlighedens store digter. De fleste unge i dag er blevet opdraget af forældre, som var præsteviede og levede et vaneliv, der intet havde med kærlighed at gøre. Denne forrige generations opfattelse af det erotiske som noget smudsigt og simpelt har altid været dem fremmed. Deres kærlighedslære går ud på, at virkelig kærlighed er kun tænkelig ved en hjerternes og sansernes forening. I deres hymne til kærligheden skildrer de to menneskers fuldstændige gåen op i hinanden. I en kærlighed, der giver det intime samliv imellem dem evig varme og ømhed. Lad mig citere følgende linjer. Han slap ikke hendes mund. Stadig dybere sank de ind i hinanden. Han følte det, som om han var på rejse i rummet. I den hvide månetåge lyste en rød stjerne, først mat og ved at slukkes, siden stærkere og nærmere. Den voksede og udvidede sig til en flammende brønd af ild. Han forbrændte uden smerte, og lurene svalede hans tunge som syrlig vin. I den erotiske ekstase møder menneskene uendeligheden og evigheden. Dette er det store i deres opfattelse af erotikken. Dette er kærligheden uden grænser. Til denne kærlighed blev mennesket skabt og kaldet. Der er to ting, der for mig altid har været og stadig er vigtigere end alt andet. De to ting er kærligheden og tanken. Om kærligheden er der jo blevet talt. Hvad tanken angår, så skal vi have mod til at tænke en god tanke.
for det er de gode tanker, der bringer os på sporet af sandheden. Og sandheden er det eneste, der har værdi. Det kommer an på, det er at tænke tanker, der kan lede til sandheden. Den rene sandhed. Uden tendens. I deres søgen efter denne sandhed, gælder det om, at de forbliver tro mod dem selv, og ikke går på akkord. Har mod til at tænke gode tanker. Husk, hvad den franske filosof har sagt. En ærlig sjæl behøver ikke at skjule sine tanker. Magnifike rektor, mine damer og herrer. Det føltes for mig som en stor hæder, at man bad mig om at holde festtalen i aften for min gamle ven Gabriel Littmann. Gabriel Littmann er aristokraten blandt vores digtere. Det mest fremtrædende træk i hans karakter er ærlighed. Ærlighed i stort som i småt. Han tager afstand fra det middelmådige, selv når det skjuler sig under et nobelt og korrekt ydre. Hans væsen har den ejendommelighed, den indtagende ejendommelighed, at han virker overmåde dæmpet i sin optræden. Når han taler, sker det netop så stilfærdigt, at man tvinges til at lytte. Han bliver aldrig patetisk. Han udtrykker sig altid det der uhyre varsomt, det er nok, for ikke at såre andre. Hans tale kan farve sig en svag ironi, men det er ikke en ironi, som ætser. Han elsker stilheden. Den inspirerende stilhed. Er det stadig galt? Som forfatter har Littmann dyrket. Skal der finde et sted, hvor de kan være i ro som kunstnerisk form? Han skriver aldrig et ord for meget. Hver sætning er vel overvejet, velformet, spændstig som en kåreklinge. Han skyr tåget tale, sentimentalitet, forloren patos og usandfærdighed. Hans tanker er så... Her kan de være uforstyrret. Ønsker de døren til festsalen lukket? Hvad vender lugten? Der er en magister Nygren, der gerne ville hilse på fru Kerning. Littmann ved, at menneskene ikke er så gode, som de burde være. Men han hudfletter det. Er det dig, Axel? Ja. Jeg troede, du var i Paris. Det er jeg også, men jeg havde ærende hjemme, der så også Littmann, du forstår. Så. Hvor pænt er det at komme på sygebesøg? Ja, jeg hørte, du havde en forskrækkelig hovedpine. Se her, jeg har nogle aldeles storartede tabletter, som tager hovedpiner. Selv de store. Hvad er det for nogen? Det er et wienerpræparat. Fra Paris? Ja, alle Paris' skuespillere kender det. Pulver må de gerne beholde, men kan jeg få et glas koldt vand? Ja, gerne. Jeg henter det derinde. Nu der er magister Nygren er, så synes jeg, de skal gå tilbage til festen. Ja, hvis fru Kerning mener det, så vil... Ja, og jeg siger dem hjerteligt tak, fordi de tog dem af mig. Det glæder mig, at jeg kunne være til nytte.
Liebmann ved, at menneskene ikke er så gode, som de får det der. Tak. Men han guldfletter dem. Han synes, det er synd for dem. Vejleder dem ud fra sin egen udstilling. Hans bølger og skuespil. Nå? Tænk, jeg føler mig allerede bedre. Åh, Axel, hvor er det godt at se dig igen. Du har ikke forandret dig. Du heller ikke. Den samme magiske udstråling. Da vi sidst talte sammen, arbejdede du på en bog. Ja, om den fri vilje. Den arbejder jeg på endnu. Det glæder mig, at du stadig tror på den frie vilje. Min far var en trist fatalist. Han lærte os børn, at alt her i livet var forudbestemt. Jeg husker, at du sagde, at ville er at vælge. Men min far sagde, at der var ikke noget, der hed at vælge. Man vælger ikke, sagde han, hverken sin kone eller sine børn. Man får dem, og man har dem. Man vælger ikke. Det er skæbnen, der bestemmer alt. Ja, så ved du, hvad du har ret derefter. Tak. Jeg vil nok selv vælge mine mænd. I flertal? Ja. Du var jo i Paris. Hvad laver du forresten dernede? Studerer. Psykologi? Ja, og psykiatri. Der skal jeg store ting på det felt. Det må være spændende. Det er det også. Vi har jo et hold på en 5-6 stykker, der mødes om aftenen og arbejder videre på egen hånd. Hvordan? Vi hypnotiserer hinanden. Vi eksperimenterer med tankeoverføring. Og vi har fundet en gammel kone, som har en sjælesans. Hende har vi haft meget glæde af. Og forresten så diskuterer og skændes vi, til vi bliver hvidgløvende. Om hvad? Alt muligt. Psykoser, neuroser, drømme og symboler. For jeg er misunder dig. Kom til Paris og vær med på holdet. Det vil mor da. Det tror jeg sikkert, men... Det der. Den drøm havde jeg forrige nat. Så lad os udbringe en skål for Gabriel Liebmann. Han leve! Nu sluttede advokat Canning sin tale. Så kommer han her ind om lidt. Det var hyggeligt at se dig igen, Axel. Det er synd, at du skal rejse så hurtigt. Åh, gudskelov, Gertrud, du ser da ikke så dårlig ud. Jeg har det også meget bedre nu. Takket være nogle fremragende piller, Axel kom med. Tak skal de have, det var virkelig. Ja, det vigtigste er, at det hjalp. Farvel. Og have det godt. Farvel, Axel. Jeg håber, vi ses snart igen. Gertrud, der er noget, jeg må tale med dig om, mens vi er alene. Mm. I aftes, da jeg kom hjem, var din dør lukket. Jeg har vel sovet? Det er umuligt. Hvorfor? Fordi jeg tog vogn hjem fra operaen. Var du i operaen? Det var ikke det, du ville sige. Det, du ville vide, var, om jeg også var i operaen. Ikke sandt? Du siger ikke noget. Ved du hvorfor? Fordi du ikke vil lyve. Du var nemlig overhovedet ikke i operaen. Og heller ikke hjemme. Hvorfor skal vi tale om det?
Er det nogen nytte til? Jo. For du skal i hvert fald vide, at når jeg gik i operaen, så var det ikke for at udspionere dig. Men fordi jeg længtes efter dig. Og var syg ved tanken om, at du ville forlade mig. Jeg beder dig ikke at sige mere. Svar mig, Gertrud. Hvor var du i går? Gustav, efter vores samtale i går, må du da forstå, at dit spørgsmål er meningsløst. Jeg er din mand, Gertrud. Endnu er jeg din mand. Jeg kender dig ikke igen. Er det dig, der taler sådan? I går, da du narrede mig med operaen, der vidste du allerede, hvad du ville. Ja, jeg vidste, hvad jeg ville. Og jeg narrede dig, det var for at skåne dig. Det var ikke af fejhed eller lumskhed. Du ved, jeg er sandfærdig. Ja, Gud bedre det. Så sandfærdig burde ingen kvinde have lov til at være. Men jeg slipper dig ikke. Det skal du ikke tro. Du spærrer mig inde. Vær nu fornuftig. Du skal være hos mig i nat. En sidste nat. Og så kan du gå, hvorhen du vil. Og siden gå under i smuds og skam, hvis det er det, du vil. Du ved jo ikke, hvad du selv siger. Jeg går ind og hviler mig lidt. Nå, her er du. Hvordan er det med Gertrud? Jo, det var et ildebefindende, men det er overstået nu. Men lad mig høre lidt om dig. Hvordan er det at være hjemme igen på den fædrende jord? Åh, jo, den fædrende jord er god nok. Jorden, mener jeg. Og luften og markerne og skovene, men menneskene kan ikke. Menneskene, fej for pokker. Jeg havnede i aftes i et tilfældigt selskab, et noget blandet selskab. Så man nok sige, om det kan være ligegyldigt. Jeg var ude for at more mig, og så skal man ikke tage det så tungt. Heller at le af det hele. Hvad var det, vi talte om? Jo, ser du, jeg vil tilbage til Rom. Jeg kan ikke arbejde heroppe. Men du bliver jo minister, hører jeg. Det ser næsten ud til det. Hvis man ellers kan tro, hvad der står i aviserne. Det skal man. Noget må man jo tro på her i verden. Herre advokat Canning, rektor Magnificus vil gerne tale med dem. Jeg kommer. Kom og sæt dig her. Du er stadig ung. Ung og skær, som en brud. Åh, ja.
Lyset skærer mig i øjnene. Det ser ud, som om der var hent, der er noget ubehageligt. Nå, jeg kom i dårligt selskab i aftes, men det var min egen fejl. Jeg vil ikke tænke på det mere. Det hele er kun en overgang, og alt er ingenting. I gamle dage talte du altid om livsværket, som ventede på dig. Du er blevet en stor og berømt mand, og nu er alt ingenting. Hvordan er det med dig selv, Gabriel? Jeg har det, som en gammel hund kan have det. Kan du sige mig, Gertrud, hvad skulle jeg her hjem efter? Det ville jeg netop have spurgt dig om. Det var vel en slags hjemve. Der var især én gade. En gade, som jeg ofte har tænkt på. En forårsdag gik jeg på den gade og græd midt i solskinnet. Ja. Jeg har også tit grædt. Det synes jeg ikke er så slemt. Det letter kun. Lad os tænke på det glædelige. Du er vendt hjem som sejrherre. Sejrherre? Ja, ja. Vi taler vist ikke om samme sag. I den eneste kamp, jeg nogensinde har brudt mig om, led jeg nederlag. Gertrud, hvorfor gik du fremad? Nej, vi skal ikke tale om det endnu. Som jeg før sagde, kom jeg i dårligt selskab i aftes. Det begyndte med, at jeg spiste til middag med en skolekammerat. Vi blev efterhånden nogle stykker. Det endte med, at en af dem var med til en lille fest hos hans veninde, Constance. På Florabakken. Hvad i alverden? Og jeg har hørt hende omtale. Byen er jo ikke så stor. Nej. Nå, jeg gik med. Helligere mænd end jeg har siddet ved kortisanernes bord. Nå, hvad skete så mere? Du har gjort mig nysgerrig. Hvad er det, de spiller? Det, vi hører nu. Sang i natten af Erland Jansson. Ja, vidst jeg. Jeg har hørt den i Rom. Jeg husker, jeg blev helt rørt, da jeg på programmet så, at komponisten var en landsmand. Det er en god melodi. Ja, den er smuk. Var det ikke meningen, at Erland Jansson skulle komme her og spille i aften? Jo, det blev da sagt. Nå, jeg er ligeglad. Jeg bryder mig ikke om ham. Du kender ham? Ja, desværre. Jeg ville ønske, at jeg ikke kendte ham. Hvornår har du lært ham at kende? Jeg kender ham også. Ja, troede. Hvorfor gik du fremad? Hør, kommer vi helt bort fra det, vi talte om før? Du ville fortælle mig om den der nattefest. Det var i nat, jeg lærte Erland Jansson at kende. Han dukkede op lidt ud på natten. Åh ja, du foragter ikke at sidde ved kurtisanernes bord. Hvorfor skulle så han? Nej, naturligvis. Men jeg kan ikke lide ham. Han braller op om ting, som andre holder for sig selv. For eksempel? Han pralede med sine elskerinder. Ja, det er jo ikke videre pænt. Nej. Vel? I dette blandede selskab,
i denne atmosfære af drik, spil og hår, sad han og talte højt om sin sidste erobring. Og han nævnede hendes navn. Hendes elskede navn. Gertrud, var det meget ondt af mig at sige dig dette? Jeg ved det ikke. Jeg forstår det ikke. Ved ingenting. Jeg måtte gøre det, Gertrud. Jeg følte det sådan. Jeg måtte. Måtte. Ja. Ja. Du måtte vel. Og Gabriel, hjælp mig at forstå det her. Jeg forstår det ikke selv. Jeg forstår kun, hvad jeg selv gør. Skulle kunne gøre. Det her forstår jeg ikke. Han må jo have været syg. Nå, jeg tror ikke, det var så slemt med ham, men han var fuld, og så er han jo så ung. Ja, ja, han er så ung. Og så er han fra et helt andet miljø. Ja. Ja. Gertrud. Nu bryder du vel med ham? Jeg elsker ham. Jeg elsker ham. Det er jo vanvittigt, Gertrud. Ja. Og ingen kan råde dig. Og ingen kan hjælpe dig. Nej. Jeg har hele tiden vidst, det var vanvid. Men jeg havde så lidt at miste, Gabriel. Mit liv var så fortærende, ensomt og tomt. Nat gik mit liv i to. Når man må se det, som man har elsket højere end alt andet. Når man må se det blive besmusset af en ny ungdom. Så bliver man gammel. Åh, Gertrud, at vi skulle mødes på den måde. Det havde jeg ikke tænkt mig. Men ingenting bliver, som man har tænkt sig det. Hvordan havde du da tænkt dig det, Gabriel? Gabriel, at du tager dig det så nær. Nej. Nej, du må ikke gå fremme på den måde. Gertrud, rektor magnificus, bad mig hilse dig og sige, at han havde håbet at høre dig synge her i aften. Nå, og hvad svarede du? Jeg sagde, at jeg ville prøve på at overtale dig til at synge en sang eller to. Men at jeg jo ikke kunne love, at det ville lykkes. Jo, det vil jeg gerne. Og hvor skal det foregå? Herinde. Og hvem skal akkompagnere? Herr Erland Jansson har lovet...
Men har jeg ikke noget flygel? Der er et derinde. Det skal jeg nok tage mig af. Tak. Har du ventet længe? Bare nogle minutter. Jeg kunne ikke komme før. Hvor ser du dog dårlig ud? Jeg ved det. Men jeg måtte alligevel tale med dig. Sig mig, hvordan gik det egentlig til, at du med et brød sammen i aftes? Jeg var simpelthen overkørt. Du ved, jeg havde haft et opgør med min mand. Var han brutal mod dig? Hvor kan du dog tro det? Jeg mener, hvis han elsker dig, må han jo blive ond, når du vil gå fra ham. Det er ikke hans natur at blive ond. Jeg kender ham næsten ikke. Jeg synes, han var vældig hyggelig. Hvad har du egentlig imod ham? Hvorfor vil du skilles fra ham? Vi kunne jo være lige gode venner for det. Erland, jeg vil rejse. Det var derfor, jeg ville møde dig. Betyder det, at du er kommet for at sige farvel? Det beror på dig. Hvordan mener du? Erland, rejs med mig. Det er umuligt, Gertrud. Er det fordi, du ikke har nogen penge? Det har jeg ikke. Jeg har nok til at begynde med. Vil det sige, at jeg skulle leve for dine penge? Ja. Du ville foragte mig? Så ved du ikke, hvad kærlighed er, Erland. Jeg ville foragte mig selv. Gør du ikke det alligevel en gang imellem? Jo. Det hænder. Dog,
Jeg kan ikke foragte mig selv, fordi jeg gør det, jeg må gøre. Jeg må forresten hellere sige det, at jeg alligevel gik til den indvielse på Florabakken hos Constance. Jeg måtte det. Ja. Ja, du måtte. Vel, måtte. Det er nøgleordet til alting. Erland, er det virkelig bare for de elendige penges skyld, at du ikke vil rejse bort med mig? Gertrud, jeg må tænke mig om. Du sagde for lidt siden, at vi kunne elske hinanden, uden at jeg behøvede at skilles fra min mand. Det lød grimt. Det forstår jeg ikke. Det lod ikke til at genere dig i forgårs. Åh, Erland. Hvornår skal vi to begynde at tale samme sprog? Erland, min elskede, rejs med mig. Vi behøver ikke at gifte os. Vi skal bare leve sammen og være hinanden nær. Jeg elsker dig. Rejs med. Og når du ikke elsker mig mere, så skal du gå fremad. Nå. Og så? Så. Så er alting ligegyldigt. Gertrud, jeg kan ikke rejse med dig. Jeg er ikke fri. Sagde du ikke fri? Ja. Hun er ældre end jeg. Har været med for mig, har hjulpet mig med penge, når jeg havde det svært. Jeg kan ikke lade hende i stikken. Forresten skal hun have et barn. Og ikke et eneste ord har du sagt om det her. Jeg troede ikke, det mellem os to skulle blive så alvorligt. Hvad troede du da? Jeg troede, du bare var ude efter et lille eventyr. Det så jeg ikke noget ondt i. Og nu er eventyret forbi. Hader du mig for det? Jeg elsker dig. Men det er forbi. Jeg rejser bort, og du gifter dig. Gertrud, kom med mig. Hvorhen? Hjem til mig. Jeg elsker dig. Men du elsker ikke mig. Og jeg vil ikke tilhøre dig mere. Ja, ja. Nej, jeg elsker dig ikke. Hvis jeg elskede dig, ville jeg rejse med dig og ikke bryde mig om noget som helst. Jeg har en drøm om en kvinde. Men du er ikke den kvinde. Hende, jeg drømmer om, skal være uskyldig og ren. Hun skal lyde med at være min ejendom. Du er for stolt. Jeg troede først, det var den sædvanlige stolthed hos en fin dame. Det er værre. Det er din sjæl, der er stolt. Lad mig være alene, Erland. Gertrud, tilgiv mig. Vi skal ikke skille som uvenner. Tilgiv mig. Tilgiv? Jeg ville ønske, at jeg troede på en Gud, så jeg kunne bede ham beskytte dig. Tror du ikke på Gud, Gertrud? Gør du? Jeg ved ikke. Et højeste væsen må der vel findes et eller andet sted. Ellers var der så mange ting, der var uforklarlige. Tja.
Men nu skal du gå. Der er telefon til advokaten. Undskyld et øjeblik, du. Bevares. Er du her, Gabriel? Ja. Jeg kommer for at sige farvel. Jeg rejser i morgen. Allerede? Ja. Og du? Bliver du her? Åh, nej. Jeg rejser nok også. Jeg har længe følt mig hjemløs her. Gertrud, du rejser, og jeg rejser. Lad os rejse sammen. Lad os leve sammen. Åh, Gabriel, du ved ikke, hvad du selv siger. Gertrud, har du aldrig ensomme nætter hørt mit hjerte kalde på dig? Kalde på dig. Du spurgte mig i går, hvad det var, der fik mig til at længes hjem. Det var dig. Det var længslen efter endnu en gang at høre din stemme. Og se ind i dine øjne. Hvor er det underligt, alt sammen. Jeg vidste jo, at du var gift, og med hvem. Og jeg tænkte, måske er hendes liv nu lige så tomt som i dag. Ingenting bliver jo, som man har tænkt. Nej. Nej, ingenting bliver, som man har tænkt. Gertrud, har du elsket ham, din mand? Elsket ham? Jeg ved det ikke. Jeg sidder og tænker på din trosbekendelse. Husker du den? Jeg ved ikke, hvad du mener. Åh nej, man kan ikke huske alt, hvad man har sagt. Men din trosbekendelse lød. Jeg tror på kødets lyst og sjælens ubodelige ensomhed. Og ja, det lyder, som det kunne være mig. Jeg har ikke glemt det. Du sagde de ord en stund, da jeg troede, hvor drøm om lykke var blevet til virkelighed. Du rev mig ud af drømmen, og det gik i stykker for os. Så søgte jeg kødets lyst, og kun den, der har du mit ægteskab. Det anede jeg. Gertrud, følg mig. Nej, Gabriel. For mig findes der nu kun ensomheden. Du har altså alligevel brudt med ham, Erland Jansson. Jeg er ingenting for ham. Gertrud, rejs dog med mig. Hvor kan du dog tro, at vi skulle kunne få liv i det, som engang er dødt og begravet?
Kom. Lad os sidde her et øjeblik, som vi så tit har siddet sammen hjemme hos dig. Tro ikke, jeg har glemt, hvad jeg skylder dig. Du lærte mig kærlighedens forunderlige mirakel. Du forvandlede mig til kvinde. Med hver dråbe hjerteblod og med alle mine sanser tilhørte jeg dig. Vi groede sammen og blev til ét. Og der var ingen skam mellem os. Kærligheden rensede mig for alt, hvad der var lavt og uselt. Og åbnede mit sind for alt, hvad der var godt og smukt. Jeg havde i dag fundet en mand, med hvem jeg kunne dele livet. Jeg spurgte mig selv, om jeg virkelig havde fortjent så meget en lykke. Gertrud, hvorfor gik du fra mig? Gabriel, tror du virkelig selv, at det var mig, der gik fra dig? Ved du virkelig ikke, at det var dig, der skubbede mig fra dig, sagde det varsomt. Jeg har aldrig elsket nogen anden. Jeg tror dig, så meget som du nu kunne elske. Men hvad betød jeg for dig? Du var træt af min kærlighed. Da det stod klart for mig, der gik jeg. Åh, Gertrud, der er noget sandt i det, du siger. Arbejdet tog mig fra dig, men aldrig havde jeg villet eller kunnet bryde. Nej, du kunne ikke bryde, og så var det jo godt, at jeg ikke kunne. Det, der skilte os, var dit arbejde og ære og berømmelse og penge. Alt det, der lyste. Kærligheden var blevet en byrde for dig. Du ville have køets lyst. Du ville ikke have kærlighed. Det er uhyggeligt sandt. Jeg følte det sådan. Og nu skal jeg fortælle dig, hvordan jeg fik vished. Det var i en periode, da du ikke i lang tid havde arbejdet med noget af betydning. Det var en svær tid. Også for mig. Så en dag gik jeg op til dig. Og jeg gav mig til at rydde lidt op, som jeg havde gjort så mange gange før. Jeg ville skrive et par ord til dig.
Der lå nogle papirlapper, som jeg vidste, du brugte til notater. På en af dem havde du tegnet min profil og skrevet de ord, som fik det til at briste for mig. Sådan fik jeg vished. Og på den sølle lap papir gik mit liv i to. I to? Du nåede jo det, du ville nå. Det, man har vundet, er ingenting. Nej, man må vælge. Og altid viser det sig, at det, man mistede, var det eneste, der var noget værd. Altid. Da det hele gik op for mig, der blev mit hjerte gammelt, og jeg følte skam og lede ved at være kvinde. Jeg så, hvordan alle mænd, der bliver storheder, hvordan ingen af dem ved eller forstår kærligheden. De ser ned på kærligheden. De foragter kærligheden. Og du er blevet som de. Og jeg elsker dig ikke. Gertrud. Mit liv, det er de tre år, du elskede mig. Og at du gik fra mig. At du kunne. At du kunne. At det ville gøre ondt, det vidste jeg. Og jeg kunne forstå på dine breve, at det havde gjort mere ondt, end jeg havde tænkt. Du blev en storhed. Men kold som stenen er du for mig. Jeg vil have rødt, varmt hjerteblod. Og jeg bryder mig ikke om storhed. Der findes ingen storhed, Gertrud. Natten er stor, og rummet er stort. Uendeligt. Men jorden er lille, og menneskene er små. Alt, hvad jeg husker af mit liv, det er min kærlighed til dig. Du lærte mig, at kærligheden er alt. Man skal ikke være alene. Jeg har levet alt for meget alene. Og man skal ikke være mange. Man skal være to. Gertrud. Vi to hører sammen. Ja. Man skal være to. Tænk, at du virkelig forstår det nu, hvor det er for sent. Det er endnu ikke for sent. Bryd op og følg med mig. Vi skal leve i et hus ved havet. Og ingen og intet skal kunne skille os. Intet uden døden. Der findes ingen lykke i kærlighed. Kærlighed er lidelse. Kærlighed er ulykke. Gabriel, der findes et tomt rum i dit bryst. Jeg kan ikke hjælpe dig. Søg ingenting hos mig. For sent og forgæves.
Det er indskriften over mit liv. Forgæves. Du må meget undskylde, at det kom til at tage lidt tid. Og Gertrud, hvordan går det? Jo, tak. Nu har jeg det udmærket. Statsministeren ville ikke slippe mig. Ja, nu må jeg vist afsted. Og hør, vi skal lige have et glas champagne. Jeg vil gerne tale med magister Axel Nygren. Er det dig, Axel? Det er Gertrud. Jeg ringer til dig for at sige, at jeg sikkert kommer til Paris. Du vil nok hjælpe mig til rette med forelæsningerne på Sorbonne. Ja. Ja, jeg vil gerne med på det hold, du talte om. Jeg skriver i forvejen. Hvad er din adresse? Nummer 72. Tak. Farvel, Axel. På gensyn. Værsgo. Nå, Gertrud. Du kommer lige til pas. Champagne? Ja. Jeg har sagt ja til at gå ind i ministeriet. Gratulerer. Tak du. Også ja. Tak, Gertrud. Men som du ser ud, kære, og du sagde, du havde det udmærket. Det er ikke noget. Jeg er bare træt. Jeg går snart ind og lægger mig. Du har ikke spist noget hele dagen. Jeg er ikke sulten. Som du vil. Ja. Så bliver du alligevel ministerfrue. Ja. Så må jeg jo glæde mig over herligheden, så længe den varer. Længe varer den jo ikke. Ja. Gabriel ved allerede, at vi går hver til sit. Så du har sagt det? Ja, vi skal gå hver til sit, alle tre. Og lad mig gøre begyndelsen og sige ja, farvel. Farvel, Canning. Farvel, Liedmann. Det var nok længe, inden vi ses igen. Ja, det gør det vist. Farvel, Gertrud. Farvel, Gabriel. Godnat, Gustav.
Jeg går ind nu. Jeg er træt. Gertrud. Jeg har tænkt over det. Og jeg tror, jeg har fundet en løsning. Men svar mig først. Er det sket? Det, vi talte om i går. Det ved du jo. Ja. Jeg ved det. Men Gertrud, du må ikke gå fremad. Bliv her hos mig. Du kan have din nye kærlighed, siden den betyder så meget for dig. Men bliv hos mig. Og lad os leve sammen som gode venner. Andet beder jeg ikke om. Når du vil, at jeg skal blive, så er det fordi, du håber og tror, at det bånd, der er bristet mellem os, at det kan knyttes på ny. Er det ikke rigtigt? Jo. Jeg rejser. Med din nye kærlighed? Nej, alene. Den nye kærlighed bryder sig ikke om mig. Du gode Gud. Findes der virkelig en mand, som du elsker? Og som ikke bryder sig om dig? Det fatter jeg ikke. For hans skyld kunne jeg lige så gerne blive her. Men jeg vil være mig selv nu. Og derfor rejser jeg. Godnat, Gustav. Jeg er så træt. Så træt. Sig. Sig, at du har elsket mig. Hvorfor vil du blive ved med at pine mig? Da vi mødtes, havde jeg jo allerede min kærlighed bag mig. Men mine sanser levede, og blodet ville have sit. Og så blev der mellem os noget, som lignede kærlighed. Noget, som lignede. Gå. Gå! Jeg har aldrig set dig mere. Aldrig mere hørt tale om dig. Gertrud. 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 Der er en magister Nygren, der vil hilse på den. Axel Nygren. Nå, er det Axel Nygren. Luk ham ind. Ja. Du kommer her på min fødselsdag. Ja. Jeg kommer for at overrække dig min nye bog. Den udkommer i næste uge. Det var en smuk bog. Racine. Som et minde om vores pariserdage. Tak, Axel. Sæt dig ned. Ja, her lever jeg. Som eremit, glemt, udslettet, og det passer mig. Jeg behøver ensomhed,
ensomhed og frihed. Det er avisen. Mm. Husk at vaske køkkengulvet. Køkkengulvet, javel, ja. Det er hele min hushjælp. Og hvad tager du det selv for? Jeg bager mit brød, vasker mine chemisser, stopper mine strømper. Du har radio, siger jeg. Ja, man må da følge med i, hvad der sker ude i verden. Jeg skrev til dig for nogle tid siden. Ja. Og dit brev ligger her, kan du se. Du kunne godt have sendt mig et par ord. Nej, Axel. For det passer sig ikke at skrive på maskine, når man skriver til en gammel ven. Tilgiv mig. Så bryder du dig stadig lidt om mig. Jeg har haft dig meget kær. Og har dig stadig meget kær. Kom. Hvor længe siden er det mon, at vi gik til forelæsninger sammen? Det må nok være 30-40 år siden. Så længe har vort venskab varet. Et venskab, der aldrig blev til kærlighed. Men du har været mig en god ven. Du er ung endnu. Din hud er så hvid og glat. Jeg vil få flere rynker, og min hud vil gulne. Ved du, hvad jeg tænker på? Nej. Vil du gøre dine breve tilbage? Jo, men... I stedet for at fremmede fingre skal rode i det, der for mig var varme og gode ord. Talt ud af dit hjerte. Værsgod. Vil du have noget imod, at jeg brænder dem? Nu er brevene dine. Gør med dem, hvad du vil. Har du aldrig tænkt på at skrive digte? Jo, jeg har virkelig skrevet et digt. Et eneste, da jeg var 16 år. Her er det. Skal jeg læse det for dig? Der er tre vers. Læs. Se kun på mig. Er jeg smuk? Nej, men jeg har elsket. Se kun på mig. Er jeg ung? Nej, men jeg har elsket. Se kun på mig. Lever jeg? Nej, men jeg har elsket. Og ja, 16-årige Gertrud skrev mit kærlighedsevangelium. Husker du dine egne ord? Der findes ikke noget andet liv end at elske. Ingenting. Ingenting andet. Står du ved, hvad du dengang sagde? Du fortryder ikke? Nej. Jeg fortryder ikke. Jeg står ved, hvad jeg sagde. Der findes intet andet i livet end ungdommen og kærlighed. Uendelig ømhed. Og stille lykke, Axel. Når jeg engang står på gravens rand og ser tilbage på mit liv, vil jeg sige til mig selv, jeg har lidt meget, og jeg har ofte taget fejl. Men jeg har elsket. Du tænker meget på død og grav? Ja. Jeg har allerede købt mit gravsted. Jeg ved, hvor jeg skal ligge. Under et morbærtræ. Og i går bestilte jeg stenen, der skal stå på min grav, og bestemte, hvad der skal stå på den. Der skal vel stå dit navn? Nej, der skal kun stå to ord. Amor omnia.
kærlighed er alt. Ja. Kærlighed er alt. Og gartneren har fået besked. Der skal kun vokse græs på min grav. Men ved forstiget skal der være anemoner. Og kommer du en dag forbi, så pluk en anemone og tænk på mig. Tag den som et kærlighedsord, der blev tænkt, men aldrig sagt. Og nu må du nok hellere gå, ellers ender det med, at vi sammen flygter til Paris, som dengang. En gang ved dit besøg kun være et minde, som alle de andre minder, jeg gemmer på. En gang imellem tager jeg minderne frem og fordyber mig i dem. Og jeg føler det, som om jeg stirrer ind i en ild, der er ved at gå ud. Farvel, Axel. Tak for besøget. Tak for din bog. Farvel, Gertrud.